Hej YouTube, her er mig og min fætters fyrværkeri til sammen. Vi kan lige starte med små tingene. Vi har en stor kasse her med 2 forskellige slags grandpa flowers, crackling balls, sådan en fontæne, ved ikke, jumping jacks og omkring 500 heksehyl. Og nogle hot shots. Videre. Her. 2 kasser heksehyl. Skal vi videre til fontænerne herovre. Vi har så en 48 skuds romelys, dem havde vi 2 af. Så har vi sådan nogle små fontæner, havde vi også 2 af. Nogle small green effects, mine effects, havde vi også 2 af. Sådan en stor bandong fontæne, som der hørte med til kl. 24 arrangementet. Så har vi her en grøn bambus, skør grønne stjerner. Har vi Salt Lake City. Her har vi nogle knaldperler. 2 fontæner her fra kl. 24. Vi havde 3. Her en kometbatteri. Alliot-fontæne havde vi 2 af, og kometbatterierne havde vi 4 af. Så har vi 100 skud rumlys, dem havde vi 3 af, har vi 1 af tilbage. Og så 2 rumlys. Og så her har vi et stjernebatteri, som er rumlys og silver crackling fontæne. Så til vores raketter. Jeg har en masse raketter, der er omkring 50-70 der omkring. Jeg starter med de her. Firework nogle, som jeg fik med i kæmpe familiesøgsmål. Og i Juse med jord, som jeg har købt også. 21 gram krudt i. Dem har jeg 10 af omkring, tror jeg. Der omkring. Så har vi sådan en lidt større raket her. Med 30 gram krudt i. Har vi 2 af. Så har vi, jeg skal lige ud af. Ja. En lidt større raket her. Med 22 gram krudt i. Og dem har vi 2 af. Ja, så til noget fra T. Hansen også her. Et Desin-raket, dem har vi 2 af. Og 2 Polen. Vi har 2 Polen. Men Desin er der mange gram krudt af den. Der er der 49 gram krudt i. Og i den her Wasawa er der 42 gram krudt i. Og det er der også i den anden her, som er Watham. Så har vi her vores kl. 24 raket. Et gammel raket med 74 gram krudt i. En 3-tommer raket her med 51,2 gram krudt i. Så har vi 3 2,5 tommer her med 60 gram krudt i. Her er den anden 3 tommer. Og ja, så har vi en hulraket, også en kl. 24 raket her med, jeg tror det var 59 gram krudt i. Jeg kan ikke helt huske det, men der omkring. Så vores bomberør. Det var alle raketterne. Nej, vent. Vi har også mere små raketter. Faldskærmsraketter. Der er masser. Og så er der helt små raketter her med 8 gram krudt i. Og så de her Vega-raketter og nogle mindre små. Vi har omkring 30 små raketter, som der ligger i bunden. Bomberør. Starter med rabatbomberør. Vi havde 4. Vi har skudt nogle af, så vi har kun 1 tilbage. Har vi her 4. De sidder fast. Her 4 Aalborg bomberør. Dem havde vi 10 af. Har vi skudt 6 af. Så har vi de store Firework her. Dem har vi 3 af. Vi havde 4. Så den store, der er her. 46,8 gram krudt i. Dem har vi 3 af. Så har vi nogle lidt mindre her. Dem har vi 2 af. Med 47,8 gram krudt i. Og så i rabat er der 48 gram krudt i. Ja. Og i Aalborg bomberørene er der det står lige der 45 gram krudt i. Yep. Og så til her, vi går lige om på den anden side, til det der hedder Pyro Group Europa. Det er sådan et sortiment, min fætter købt for 200 kroner, hvor man får de her raketter. Du får 4 af dem med. Vi har 3 tilbage, vi afprøvede en, og de var overraskende, hvor gode de egentlig var. De er rigtig gode, og der er kun 21 gram i dem. Så de er rigtig gode. Og så de store, det er de største, man får i. Har vi ikke prøvet dem, der er 2 af. Dem er der 36 gram krudt i. Dem glæder vi os til at bruge. Så mere for det Pyro med. Her har vi en masse
spinners, altså Grumpy Flowers. Blitz her. Hexhyl, det er det rigtig gode hexhyl. Det er nogen, der flyver rundt, så det, altså hvis du skal have noget derfra, så kan det anbefales. Har vi lidt poser, nogle små ting, har romelys, har vi ledlys, sådan nogle lotus ting, happiness fontæne, 3-tommer fontæne, cracking balls, Grumpy Flowers, jumping jacks. Der er lidt af hvert der. Så til det sjove, vores batterier. Skal vi starte med det her batteri. Et guldpalmerbatteri her. Kan I lige se kaliberne? Jeg tror det er 30 kaliber, jeg er ikke sikker. Men ja, guldpalmerbatteri med 192 gram krudt i. Yes. Har vi et Dallas batteri her. Et Dallas batteri med 25 skud. Og der er 200 gram krudt i. Så det er også godt batteri. Har vi et lille Aquila batteri her med 25 skud og 144 gram krudt i. Og et rimelig stort batteri her. Et Indus batteri. 24 skud og 460 gram krudt i. Det er 30 milliliter kaliber. Millimeter kaliber hedder det. Har vi her givet til top et Phoenix batteri med 64 skud, 20 mm kaliber og 500 gram krudt i. I kan lige få et overblik af alt det vi har. Her er alt. Vi har mange lønter til i år. Jeg kan lige fortælle, hvad vi har købt i alt, vi har købt. Jeg har købt et daddy pack, et kæmpe familiesortiment, 2 bomber ved siden af og jurse med jord. Og så har min fætter købt et klokken 24 sortiment, og så har han købt det der Pyro sortiment, der er til 200 kroner. Så har han købt et junior sortiment og rabatbomber og for alt er der nok hvad. Der er det kan godt være det så overdrevet, men der er der kun for 1.300 måske, 1.400 deromkring. Ja, og vi vil sætte en masse test ind, så tak YouTube og godt nytår.